Hej, jeg vil bare lige optage den her lille hilsen og måske også intro-video for at ønske velkommen til et digitalt NC2-undervisningsforløb. Jeg håber, I har det godt, og jeg håber, I passer på jer selv og på jeres kære og familie derhjemme. Vi får nu altså mulighed for hen over de næste 14 dage her, hvor fakultetet er lukket ned og den fysiske undervisning er sløjfet, at prøve kræfter med noget alternativ undervisningsform. For vores vedkommende, så gælder det altså for materialet, vi skulle have gennemgået i går, hellenisme, hellenistisk filosofi og biface-materialet nu på mandag, og så de næste tre gange, som skulle være regulære tekstgennemgange af Galaterbrevet, kapitel 4, 1 til og med 5.1. Det er budskabet, jeg har fået at vide indtil videre, at undervisningen er altså slået for 14 dage. Det er jo muligt, at det bliver forlænget, og så må vi se, hvad vi så gør på den anden side af det. Der kommer forhåbentlig nogle opdateringer den ene og den anden vej inden da. Men det her giver jo så vores mulighed for at prøve kræfter med en noget anden måde at gennemgå materialet på. I første omgang i hvert fald, for det materiale, vi skulle have gennemgået fysisk i går, torsdag, og så det materiale, som vi skulle have gennemgået nu på mandag, altså biface-materialet, det kommer simpelthen bare til at være udgjort af forskellige optagelser, jeg har siddet og rodet lidt med mit PowerPoint, og det viser sig, at man kan optage lyd til PowerPoint-slidet, som man så kan gemme som en videofil, og så uploade. Og i første omgang tænker jeg, at jeg prøver at uploade på YouTube, hvis det lykkes, og det ene og det andet. Jeg skal nok selvfølgelig holde jer underrettet. Det er noget, jeg forsøger at sidde med og få i stand allerede i dag fredag. Og der håber jeg jo selvfølgelig på, nu har jeg jo læst materialet i forvejen, det skulle vi jo have gjort selvfølgelig, og det er jo også noget, det er spændende stof, det er slet ikke det, at I så sidder og med det i hånden, i hvert fald i det mindste kigger på slidesene, I må også gerne selvfølgelig høre, hvad jeg har at sige undervejs. Det bliver som en forelæsning, som nogen, som jeg ville have gjort det, hvis vi havde været der fysisk, selvfølgelig uden mulighed for, at jeg ville kunne spørge jer om noget undervejs, så det er rigtig, rigtig surt, men altså sådan er vilkårene. Så det bliver hen over de næste par gange, altså gældende for materiale, vi skulle have haft i går og så nu på mandag. Ikke? Og så må vi så se, hvad vi så gør, når vi så kommer til den regulære tekstgennemgang i starten af Galater 4. Jeg ved, der er en hel del af jer, som har hebraisk ved siden af forløbet her, og derfor er I allerede vant til sådan en livestreaming-løsning, som Martin Ehrensberg belønner sig i Zoom. Jeg har siddet på et kursus i går, og har selv også prøvet kræfter med det. Så det burde funke, hvis det er. Jeg er forholdsvis optimistisk, hvad det angår. Men der er nogle udfordringer forbundet med det, ikke mindst fordi vi er ret mange på holdet. Det er jo også kun en god ting, men der er sådan lidt hister her det ene og det andet i den forbindelse. Men det må vi så se på, når vi kommer dertil, hvordan det kan lade sig gøre. Men fordi, det siger jeg bare nu, fordi der er andre undervisere herunder, ikke mindst altså Martin selv, men også sikkert også andre af jeres undervisere, som har tænkt sig at benytte sig af en sådan løsning, så vil der være noget med skemaet, og derfor altså burde vi gennemføre undervisning på de tidspunkter, vi normalt ville have det, for ligesom at undgå, at vi ramler ind i, at I skal sidde med livestreams til noget andet samtidig. Men det betyder altså, at vi så altså skal mødes kl. 8.00 om mandagen og 8.15 om torsdagen. Det er jo selvfølgelig et tilfælde med det her asynkrone undervisningsforløb, hvor jeg uploader video. Det kan I jo se, hvornår I har lyst, og så beder jeg om at lave en opgave, altså en lille kort, jeg tænker en halv sides opgave, hvor I lige forklarer lidt og skriver lidt til mig, sådan så jeg kan se både, at I har læst det, men også, hvor I får mulighed for at formulere noget på skrift. Det vil jo skulle under alle omstændigheder i forbindelse med aflysningsopgaverne, og det passer også fint nok til både hellenisme og slaveri i antikken. Ikke? Men der må vi så lige se, når vi kommer til livestream, hvordan det faktisk virker. Hvis der kan jo være noget med børnepasning og det ene og det andet, hvor der kan være nogle problemer i den forbindelse. Hvis I ved, at I vil være forhindret i at deltage på det tidspunkt, hvor I normalt ville skulle deltage, altså kl. 8 om morgenen og 8-10 om torsdagen. Hvis I ved det allerede nu, så må I meget gerne lige skrive til mig på mfr@ulku.dk
og meddele det, fordi så ved jeg det, og så kan jeg tage bestik af det, og så må vi se, hvis problemet er der, og der er tilstrækkeligt mange, der er forhindret af den ene eller den anden grund, ja, det er jo helt fair, hvis det er, jamen, så må vi finde en anden løsning. Bare for at sige, altså for min del, så kan vi sagtens gennemføre via sådan en livestream-løsning her, men der er noget med teknikken og det ene og det andet, der lige skal op og stå så i så fald. I første omgang, så får jeg altså det her fra mig i form af videofiler, som jeg uploader. Jeg skal nok også holde jer løbende orienteret via Absalon, hvis jeg hører noget, og når jeg hører noget fra ledelsen og fra KU og den slags. Sandsynligvis kan I jo også selv følge med på QNET med opdateringer, men jeg skal selvfølgelig nok også gøre mit til, at det her forløb kan blive så let og gnidningsfrit som overhovedet muligt. Men i første omgang, altså velkommen til det her forløb, og vi kommer så til at kigge på noget BIFAS-materiale, som jeg så nok skal forsøge at få gjort tilgængeligt sådan inden for en rimelig tidsfrist, i hvert fald i første omgang med hele NISMA-materialet, og de her slides allerede forhåbentlig være tilgængelige allerede i dag fredag. Tak. Vi ses, og god arbejdsløst, og pøj pøj.